Hej alle sammen og velkommen til den her video på Kageklubben. Og i dag vil jeg bare sige glædelig nytår. Under sådan en video fik vi ikke lavet til nytår, fordi vi havde nytår, så det fik vi ikke lavet. Men bare tak for at vi fik sådan en fantastisk start på år 2016. Der startede vi Kageklubben, så nu skal vi gøre år 2017 endnu bedre. Jeg tror det var 2017, ikke sikkert. Måske. Men faktisk så er der også noget andet vigtigt. Så nu er Kageklubben rent faktisk tjent 6 cent. Kageklubben har rent faktisk tjent penge. Ja. Men det var meget godt her, så det er mig, der får penge. Nej. Måske for Markus og Rebecca noget. De kan nok deles, måske. Men det var egentlig det, men videoen er ikke lang nok. Så hvad er der at lave? Jeg kan snakke om, hvad vi vil lave, men vi har ikke rigtig noget planlagt. Det plejer vi normalt her, og Markus normalt er det mig og Markus og Rebecca, der jo planlægger, og det har vi gjort. Vi gad ikke rigtigt, så vi har ikke planlagt noget. Så medmindre Markus og Rebecca har planlagt noget. Men der er kommet ads på vores videoer. Ikke noget stort noget. Det er egentlig bare side ads. Normale ting. Du kan klikke på dem, hvis du vil, og hjælpe Kageklubben. Ja. Og du kan vælge sådan nogle videoer, som den med kun mig og Rebecca. Den med kun mig og Markus. Der er faktisk flere af dem. Og så give dem penge. Til de personer, der er i den video. Hvis det er personer, du godt kan lide, så klik på den video, så klik på de reklamer ude ved siden af, hvis de personer i videoen, du godt kan lide dem. Hvis nu Markus og Rebecca, hvis du kan godt lide de 2 personer og vil have flere videoer med dem, så klik på reklamen, og så luk vinduet igen. Og så, ja, egentlig så kan du gøre det, og så kan du tjene dem nogle penge, så der vi kan blive ved med at lave videoer. Men det skal vi først lige have snakket om med de andre, på grund af, hvis det er sådan, så Rebecca, hun får ikke noget af de penge, vi har tjent nu, på grund af det var kanaltraileren, hvor hun ikke var med, men hey, ja. Okay, så skal jeg lige vise, så på grund af, at nu keder jeg bare, så viser jeg bare fyrværkeri. Prøv lige at se, den der, den er gul. Præcis det samme gul. Den hedder guldregn. Det er et missil. De guldregn. Den her sten har guld i. Og mikrofon. 3 minutter. Ja. Det kommer YouTube nok ikke til at lide, på grund af YouTube går efter dem, der er længere. Jo længere videoerne er, jo længere vil YouTube vise dem. Og jo mere man tager med. Så hvis du har set så langt her, så er du godt klaret. Du får thumbs up. Gå ned i kommentarerne og skriv, at du kom så langt. Skriv, jeg kom så langt i videoen. Og alle de andre motherfuckers, som ikke gjorde, de kan gå og rende op i min røv. Vi her, Kageklubben er ikke en børnevenlig kanal. Okay. Vi vil lade os sidde her og så vente på de 5 minutter. Papi. Papi. Og det er også en lille bitte misser. Ja. Misser. Nu prøver jeg helt bare at få nok til 5 minutter. Ja.
Tak for at I så med. Håber I kunne lide videoen. Hvis I ikke kunne lide videoen, så ja, jo. Jeg mangler Markus og Rebecca her, på grund af, vi har stadig ferie. Så vi ses. Hvis I godt vil have mere, like og subscribe. Yeah!